Velkommen til. Den nye portal, som skal afløse Skolekom og Fronter, den har det bedst med, at vi bruger Chrome som vores browser. Det vil sige, at jeg skal installere Chrome som browser. Hvis du allerede har installeret Chrome som browser, så skal du bare gå over og kigge på, hvordan du starter med login. Hvis du ikke har Chrome som browser, så skal du kigge med på den her video. Og så viser jeg, hvordan du kan installere Chrome. Chrome er en browser lige så vel som Safari er, det vil sige, det er det program, du bruger til at gå på nettet med. Så for overhovedet at få Chrome installeret, er du nødt til at gå ind på en anden browser, det vil sige f.eks. Safari, og bruge den til at finde Chrome med. Og det gør du ved at skrive google.com/Chrome. Så kommer du frem til Chromes side, hvor du kan downloade Chrome. Du accepterer installere. Og så starter installationen, og på min computer der markeres der ved det her hjørne, men det kan også være, at det markeres nede i dit højre nedre hjørne. Vi venter på at den installerer. Når Chrome så endelig er færdig med at installere, så åbner jeg den heroppe. Klikker på den, og så går den i gang med at åbne sig som program, så den kan installere den på computeren. Det tager en lille smule tid. Nu er den faktisk klar til at blive installeret, og det jeg gør er, at jeg klikker i nedre venstre hjørne på min mus, holder knappen nede, og så hiver jeg med min pegefinger Chrome-ikonet ned i den her mappe og slipper. Så kopierer den over, og det tager lidt tid. Så er den færdig med det. Og nu kan jeg ude i mit vindue finde Chrome under mine programmer. Det er Google Chrome. Den tager jeg nu lige ligesom jeg gjorde før. Klikker i venstre nedre side af musepadden, og så hiver jeg simpelthen hele ikonet ned til min bund, ned til dokken her. Og så har jeg ret let adgang til Chrome herfra.